Det var Karen fra OK Køkkenrenovering. Tak skal du have. Ja. Karen. Tak. Velkommen. Tak for det. Else og Eivind Tolstrup har købt et nyere hus. De er ikke helt begejstrede for det køkken, der er i huset, selvom elementerne egentlig ikke rigtig fejler noget. Men de synes, det er lidt mørkt. Så de ringer efter en ekspert fra OK Køkkenrenovering. Har I gjort jer nogen forestilling om, hvad I kunne tænke jer? Det er jo derfor, de trængte til at blive skiftet ud. Men min kone især kan bedst lide det lyse, og det kan jeg nok også. Det indvirker på humøret, tror jeg. I hvert fald for mit vedkommende. Og derfor har vi så valgt at gøre på den måde. Det er billigere at lave en helt ny køkken. OK Køkkenrenovering startede i 2008. Det var Ole Jensen og Harry Brogaard, der fik ideen til et nyt køkkenkoncept. Det gik ud på at renovere køkkener ved at udskifte låger, skuffer og bordplade. Og det skulle vise sig at blive en succes. Jeg tror i hvert fald, hvis du spørger størstedelen af den mandlige befolkning, der har prøvet at være ude i køkkenudstillinger, og konen er blevet mere og mere forvirret om alt det, der kan blive, så til sidst hun kan ikke finde ud af, hvad det er egentlig for noget, du gerne vil. Det er det, vi oplever, at størstedelen af Danmarks befolkning, de er tryggest i deres eget køkken. Kunne det også godt være? Det skal det ikke være. Så fjerner vi den med det samme. Vi ser rigtig mange af de gamle køkkener, der virkelig er solide og gode, og hvorfor skal vi brække det ned og smide det væk? Og mange gange så tager det jo omfang i nyt gulv og nye lofter og fliser og hvad ved jeg. Og så er det tager tid, og så er det koster penge. Som den der. Det kan det også fint. Jeg vil gerne sælge noget, hvor kunden de hver der vil være glad ved at se på det og arbejde med det. Altså, man ved jo, nu jeg har ikke lavet andet end køkken siden 76, så man ved lidt om, hvad er det egentlig, at forbrugeren har glæde af hver dag. Og man ved også, at mange mennesker, det skal være noget, der er nemt at tørre af. Man skal ikke have alt det her rundt omkring og gøre en værre. Og de fronter, vi har valgt ud, er jo nogle, som alle sammen er nemme at rengøre, så ikke man skal stå og... Det er ikke en ting, der skal olieres eller lakeres eller nogen ting. Så det er nemt at holde. Og så den her, der kunne jeg i hvert fald så foreslå, at man så tager en skuffe for oven, så har du lige til alt dit bestik, som du bruger. Ja, så en lille skuffe først, så du kan bruge til alle de små tingene. Og så 2 dybere skuffer ned, så du har til, jamen om du vil bruge det kulinalvarer, eller det kan også være til dine gryder. Og det er jo sådan, at lad os nu sige for eksempel, at i stedet for et helt komfur, der vil man have det, vi kalder et underbyg, altså hvor du sætter en ovn ind, og så en kogeplade ovenover, så har man ikke det der svineri bag til der, ikke? Jamen det kan vi jo også gøre. Og vil kunder have en eller anden afslutningsreol, hvor der kun står og samler søv på, jamen så kan vi lave skab i stedet for. Så vi kan godt komme med nogle flere ting til køkkenet, og det er jo det, at i flest tilfælde, så når man skifter fra mørk til et lyst køkken, jamen så når deres venner og bekendte og familie, de kommer, jamen så er det jo et nyt køkken, man har fået. Og vi kan renovere sådan et køkken her. Vi begyndte her til morgen kl. 7, og vi skulle gerne have sådan, at de kunne lave mad her i aften til aftensmad. Skal vi så ikke sige, at så kommer vi som aftalt den 26. i 10. Og montøren han er her kl. 8. Og så bliver det nok en god lang dag. Så vil jeg sige mange tak. Det var hyggeligt med jer. Er der noget, så snakkes vi ved. Tak for nu. Selv tak. På altså 1 til 2 dage får du så godt som et nyt køkken. En hurtig, enkel og billig måde at få dine drømme om et nyt køkken indfriet. Vi har efterhånden fået os en kæde af leverandører, som har kunne se, at det her, det er fremtiden. Og de laver lårene lige nøjagtigt efter de mål, som vi opgiver dem til. Så jeg vil sige, at vi er god til at levere det, som kunderne gerne vil have. Hen ad vejen har vi så fået sådan 17 udstillingsvogne,
som vi bruger til at holde ude på markeder i de lokale byer, hvor folk de kan gå ind og se, hvad er det egentlig, vi arbejder med, og hvad har de for muligheder i det her spil her. De går også på messer, og i mange messehaller, der får vi lov til at køre vognen helt ind, sådan at vi kører bare ind og klapper sinen ned, og 5 minutter efter, så er vi klar til at demonstrere vores lågerenoveringer. Vi arbejder simpelthen i hele landet. Organisationen er bygget op om, at vi har 16 forhandlere fordelt over hele landet, og vi har sågar også en i Grønland, og så tester vi Tyskland med en. Og hver distrikt, de har jo så sælgere og deres egen montører, så det vil sige, det er kun folk, der er uddannet til at kan lave de her arbejdsdele her. Og montøren, de laver ikke andet end at arbejde for os. Så de ved lige, hvor hver enkelt skrue og tikkelingen der, de skal være for, at det bliver et flot resultat. For det er jo det drejer sig om. Det er jo, at det kommer til at se godt ud. Og det gør det.